close on the polar bears. Yeah. And can you look all down? Yeah, like this. Super. Yeah, and the polar bears. And let the people also already, we have to see the black people. Og vores eget kamera. Wir machen eben gerade und dann gehst du, ja? Sieh rein. So that's the only way. Okay. So, yeah, perfect. And now, please, once again. Når en journalist skriver de der lange artikler om verden, så mangler de et godt billede af det her. Jeg skaber det gode billede. Det her er Jens Galschiøt. Prøv lige, jeg sætter den lidt ud, og så sætter den anden lidt ind. International kunstner og provokatør. Ja, fint nok. Han arbejder fra midten af Danmark i Odense. Jeg tror sgu, det er enormt vigtigt, at vi reagerer. Jeg tror, det er enormt vigtigt, at vi sætter os ned og siger, jeg var med til det her, jeg prøvede kraftedeme at gøre noget. Det kan godt være, det gik af helvede, det kan godt være, der er for mange idioter, det er der måske nok. Men vi er jo nogle stykker, der prøvede. Jeg tror, det betyder i hvert fald noget for mig. Det betyder noget for min selvagtelse. Det betyder noget for de mennesker, jeg har med der selvagtelse. Fordi så kan vi hejse den op i den. De 2 gange er jeg også, eller? Skal vi skære det store gå lidt af? Det kunne vi godt skære lidt af. Det er jo lidt for langt. Den er hurtig, den sideskyder. Galschiøt er skaberen af Min indre svinehund. Survival of the Fattest. Og nu Unbearable, som isbjørneskulpturen hedder. Jeg havde idéen, den lå allerede inde i hovedet på mig, som hvordan det skal være. Det skal penetreres af en klimagraf. Altså det var klimagrafen, der var udgangspunktet i virkeligheden. Og så vågnede jeg op en morgen og tænkte, fuck, det skal være en isbjørn, der bliver penetreret af den, fordi det fungerede meget godt i forhold til det her. Men det stod lige med, hvordan skal man så lave isbjørn? Isbjørn kan man lave på alle mulige måder. Og så prøvede vi at lave alle mulige modeller. Og det her er en af dem. Og kan sige, det er faktisk meget flot, det er ret. Det helt store problem, det er, at den er for død. Det ser ud som om den er for tisk af 12 grønlændere, inden den blev hængt op. Og det er enormt synd for den. Og når den her hænger op, så sker der går straks, hvis en given mængde mennesker ser den, så vil der straks være en given mængde kvinder, der begynder at samle ind til isbjørnenes vel og grønlændernes vel. Og det dur ikke, fordi det ikke handler om klimaforandring. Så derfor bliver jeg nødt til at lave den om, så den endte som sådan en her. Sådan en her. Så, og det der isbjørn, der tydeligvis er kommet gående hen af indlandsisen, og bap, så den blev penetreret den der kæmpe graf. Og lige pludselig befinder den sig i 7 meters højde i Paris, og den var ikke regnet med. Og det man kan tydeligt se, så det her, der var sat om en forbavset isbjørn. Fordi det er jo ikke en isbjørn, der er hængt op, det er jo virkelig en pointe, det er virkelig en installation omkring, hvordan klimaforandringerne rent faktisk er. Isbjørnen vender hjem fra en udstilling i Fredericia. Kurt her har arbejdet sammen med Jens Galschiøt siden 1994. Spidsen er knækket natten. Det er ham, der skal lave en mindre reparation på isbjørnen. Ja, hold. Ja, det gik lige. Og selve toppen af bjørnen til sådan her ud, og så toppen er skudt af, nærmest ved at køre ind i en vejsidebro, eller en motorvejbro, så det er selve toppen, den er cirka så høj, stumpen, og så går den ud. Det svarer til toppen med sådan en iskage nærmest, eller sådan noget, der har gået i stykker. Nu er det jo ikke noget, vi lige har opfundet. Nu er det noget, der bare skal blive, ligesom det var. Så nu laver jeg først sådan en lidt grov dummy. Og så, når den er stiftnet i løbet af nogle timer, så løfter jeg den af, så jeg er sikker på, at den kan gå fri af det fæstne, den har her jo. Jeg tror faktisk ikke, man tænker. Man tænker på det, man står og laver. Og tænker, ja, så skal den lige have lidt der, skal den lige have lidt der. Og Det er sådan, at den her bjørn, når vi stiller den op i bånd, så skal den 24 centimeter højere op, end den skulle i 2015, da vi stillede den op i Paris. Det er det, der er det problem ved klimaforandringer. Det er ustabiliteten. Hvordan fanden håndterer vi den, når der kommer måske 100 millioner fra Afrika, som skal til Europa, og som har et berettiget krav til at komme til Europa? Fordi at det er mig
og også hvide i Europa, der har udledt det her. Afrikanerne har jo stort set ikke udledt noget. Altså rent historisk, der er det os, der har udledt det. Så det er os, der har skabt de her klimaforandringer. Så det er også os. Det er derfor, der er berettiget krav på, at det er også os, der skal lede det. Jeg flyver lange ture med flyvemaskinen og spiser frygtelig masse røde bøffer og lever i virkeligheden ret usundt og ikke særlig økologisk og ikke det ene og det andet. Nej, fordi det her handler ikke om, hvad jeg individuelt gør i forhold til klimaforandringerne. Det handler om nogle enorme systemer, hvor man skal lave nogle enorme systemer og lave det hele om. Så hvad kan jeg sige, det er forholdsvis klimaforbrugende og slæve så mange mennesker til bånd. Altså bare det at køre bjørnen til bånd. Koster en masse CO2. Så hvis jeg skulle regne det CO2, så skulle jeg jo sætte mig ned i en tipi og ikke lave noget som helst. Men sådan fungerer verden ikke. Verden fungerer ved, at vi alle sammen deltager i den, og vi laver nogle fælles beslutninger om at ændre den. Og hvis vi kan gøre det, så bliver den ikke ændret. Der findes kun en den måde. Det er måske, at vi ændrer verden ved at sammen gå i gang med at definere verden på en anden måde. Det her handler om en helt anden måde at leve på. Eller handler om at finde et batteri, der kan fungere, for eksempel. Eller handler om at lave en ny energiproduktion, eller nye biler, eller så videre, så videre. Men det skal vi jo sammen gøre, og det bliver vi nødt til. Så jeg er en del af det kor, der siger, at vi bliver nødt til at gøre noget ved det sammen. Men nu har vi efter bedste evne genskabt det jo. Ja, kobberpulver og sprit og en lille smule sjælak. Så skal jeg lige have mine øjne på, så jeg kan se, om jeg har ved over det hele. Ja, sådan noget her. Det er det kobber, der bliver opløst. Og så sker den galvaniske proces. Og det er, det opløser kobberet her, det vandrer over og sætter sig på skulpturen. Så det her, det er anoden, og det derovre, det er katoden. Så menneskeheden har været fuldstændig balance CO2-mæssigt i mange tusind år. Der er ikke sket noget som helst. Lige indtil her, hvor de fossile brændstoffer begynder. Altså fossile brændstoffer, det er jo olie og kul, og det har ligget i jorden milliarder år. Og når sådan nogle olie og kul, bliver brændt af, svarer det til at brænde milliarder års produktion af træ af i løbet af 150 år. Det er det, vi har gjort. Og så kommer den der graf, den stiger lodret op. – 30 mennesker arbejder på værkstedet, og pengene kommer ind via salg af smykker og skulpturer. Vi kan bare køre lidt frem til køren her, så kører lidt tilbage. Kan du dreje over? Ja. Isbjørnen skal med Galsøt til klimatopmøde i Bonn. De 70.000 kroner, det koster, finansierer Galsøt selv. Ja, lidt mere roligt, ja. Ret mere op. Lidt højere, lidt højere. Ja, det er okay. Ja, bare kom. Der er masser af plads. Altså det der med at kunne få ting til at virke, det er vildt vigtigt. Så det er faktisk en meget vigtig del af det. Der er jo ikke, og det er jo lidt synd for det. Mange kunstnere kan jo ikke organisere sådan noget. Altså man skal virkelig have mange talenter for at lave det her. Det bliver man nødt til, så fungerer det bare ikke. Og det kan man også se. Altså bare det overhovedet for logistikken og vide. Vi har jo tegnet, hvordan det skal pakkes før allerede fra starten af. Så på den måde er der virkelig... Jeg kommer nu! Så skal bare se, skal vi se, hvor lang tid det tager.
outside and do a 30 pounds. Nå, hvor skal vi så sætte den henne? Jeg går med dig. Prøv lige at... Den er nu meget stabil, men alligevel... I virkeligheden bruger jeg jo kunstsprog til at snakke om miljø. Eller kunstsprog til at lave nogle happenings, som gør, at man kan begribe klimaforandringerne. Så kunst er jo bare en anden måde at snakke på. Det er jo en symbolmåde at fortolke verden på. Du må ikke køre op på den der. Og det her, det er et symbol på verden. Så på den måde er det både for kunsten og klimaet. Altså mange af mine ting har en betydning eller en mening. Men det er fordi, jeg rent faktisk mener noget. Går den fandme med isbjørnen her. Det er noget, der vinder af den her, ikke? Okay. Regnet med den. Vi er tæt på Bonns centrum, hvor toppolitikere fra hele verden er samlet til klimatopmødet COP23. Jeg se ledningerne. På fingrene, Aske. Længere tilbage. 20 centimeter. Så bliver det sådan noget arbejde her. Det sker tit. Da vi var i Paris, der var bare silende regnvejr, pissekoldt. Nu er det så dejligt vejr, så det er det ikke. Altså, vi havde bare håbet på, at det går lidt hurtigt, fordi vi havde forberedt det temmelig godt. Men så havde vi ikke lige regnet med, at der var så stor niveauforskel. Ja. Kurt, hvor ligger det lille rør til isbjørnen? Hvad fanden, Kurt? Pas. Hvad siger du? Den kan lige så vidt, det kan ikke komme ind. Så, okay. Den er i hug. Er den helt oppe nu, Kurt? Er den helt oppe nu? Hvad sker der, hvis jeg prøver at tårne fremad nu, så... vi er ikke helt klar nu, men det ser ud til at fungere. Og så kan vi skal lige have en tang. Nu står den bare helt vildt flot med fuldmånen lige bagved. Det ser ret godt ud, faktisk. Bare tage stien ned. Hvor fedt. Måske berører verden mig mere, end verden berører dig. Eller måske er du mere passiv, end jeg er. Så vi kan sige, at det værste, der kan ske for sådan en som mig, det er, at der er ingen, der lægger mærke til os. Det vil være rigtig, rigtig træls. Men sådan går det ikke. Sådan går det aldrig. Vi skal også lige have putte nogle penge i den der automat. Holdet er forsinket, og ingen har fået deres roller endnu. Den der kører rundt nu. Den kommer rundt her, hvis guderne vil. Jeg er ikke sikker, at guderne vil også med. Inden de begynder at sætte sig i gang og sådan noget, så de samler en hel masse for os. Så vi kører bare ind i demonstrationen på et tidspunkt her. Det passer fint. Et simpelt drilleri afgør, hvem der får hovedrollen. I virkeligheden er jeg en... frysestuen. Der kommer den. Fedt. I virkeligheden... Hey! I virkeligheden er jeg jo en slags... Se der! Hold kæft, hvor du ligner Trump, du gør. Jeg bliver ikke bange for dig. Kan du trække vejret? Nej. Nej, så må vi klippe den op bag i, Kurt. Man kan sige, at i virkeligheden opfatter jeg mig som del af NGO'erne. Eller en del af græsrodsbevægelsen. Måske er jeg i virkeligheden en slags græsrodsbevægelse, der bruger kunst som diskussionsobjekter til at formidle det græsrodsbevægelsen, jeg mener, og det jeg selv mener. Jeg har altid været en del af græsrodsbevægelsen, så på en eller anden måde er det det.
Du Trump, har du jakkesæt? Prøv lige at se, hvad han siger. Har du jakkesæt? Han er simpelthen på den du skal have jakkesæt. Og han har også posituren til det. Godt. Vi skal have isbjørntøj på nu. Okay. Jeg har jo ikke haft slet på, siden jeg blev konfirmeret. Ej, hvad er nu det her for noget? Så tager jeg lige mit Trump-outfit på her. Trump har frasagt sig klimaaftalen. Så derfor bliver Trump en central spiller i hele den her diskussion og debat lige i øjeblikket. Så derfor er Trump en vigtig person. Måske er det Trump, der har samlet os lige på tiden. We are in the middle of this demonstration. We are going out with the car here. Are you staying here in this position? Yes. Because we have a car there. You should go when we are. When? About when the demonstration goes about the middle of the demonstration, then we go out. Det her hurtigt hva? Nogle gange er det meget, meget simple virkemidler, der skal til for at skabe opmærksomhed på noget. Det vi også gør, det er, at vi laver nogle vildt gode billeder til pressen her. Er der noget, der er gode billeder til pressen, så er det en isbjørn, der står og snakker med en kameramand for eksempel. Eller Donald Trump, der står og vinker, fordi de skal have historien om USA, der har forladt klimaaftalen, kombineret med afsmeltningerne eller sådan noget. Så det vi skaber ofte, det er billedsiden. Derfor er det næsten altid også, hvis du lægger mærke til det i morgen, så vil du se, at det formentlig er mange af vores billeder, der er for eksempel i The Guardian og de der store aviser. Fordi de siger, det er fandme en god idé at tage den der. Så det er, det er tit kunstnernes ting, der ryger med. Hvorimod de der traktorer er også meget sjove, men dog traktorer, ikke? Ja, så. Point your middle fingers to Mr. Trump. $100.000 demonstrerer i Bonns gader. Jeg tror, som Trump skaber opmærksomhed, det er helt vildt. Det er en hård nød, den der. Efter kun 2 timer har Galsøts happening stjålet al opmærksomheden. Pressefotograferne fra de store medier stopper bilen for at få de helt rigtige billeder. Vi bakker på fotograferne. De er lyset, skærer frihedsgudinden over, det er de ikke meget for. Og vi vil godt have, at fotograferne laver nogle ordentlige billeder af vores frihedsgudinde. Trump is fine, Tim. Whoa, Trump! Oh, okay. Whoa. And the bears, And the polar bears. And let the people also already, we have to see the black people. Yeah. Let us see the black people also. No. Little close on the polar bears. Yeah. And can you look all down? Yeah, like this. Super. Mr. Trump, please.
Personally to get some smoke. 1 minute. Every 1 minute. 40 seconds. Det var lidt overvældende på et tidspunkt. De er ret... de der Reuters-fotografer, de var ret aggressive, synes jeg. Yeah, we put it a little bit higher, this one. It's because this is a CO2 emulation since the COP15 meeting. Yeah. Hello. Yes, thank you very much. Deutsch? Yes, English. English. Who's the driver of this car here? We are. We are. Yeah. Because the cars have to go there straight. Ja, det hele er fantastisk. Men udover det var den der fotosession. Ofte går vi også efter det der, kan man sige, hvad sker der bagefter, hvor meget aftryk får vi lavet på den ene eller anden måde, og vinklen på historien. Og vi får fast, når de der store fotobureauer kører, så kører det bare. Så kan vi se, at vi den hele tiden. Der er en, jeg kan huske det også overhovedet. Det dybest set, så ved vi godt, at der måske ikke sker noget ved at gå i demonstration, men det er klart, nu er vi måske, jeg ved ikke, hvor mange vi er, men vi er mange tusind, men havde vi været 10 millioner for eksempel, så ville det være helt anderledes. Så derfor betyder demonstrationer noget, også til de klimaforhandlere, der er der. Det betyder en opbakning til dem, og det betyder, at de siger, okay, der er kræfter med nogen, der også ved det her. Så derfor betyder det noget, det er ikke ligegyldigt. Forestil dig, at man holdt et topmøde eller klimamøde, hvor der ingenting skete, hvor der ingenting var på gaden, hvor der kun var det, der skete i fjernsynet på forhandlingerne. Langt over 100 medier bringer billeder af Galsøts happening i dagene efter klimatopmødet. Hvor isbjørnen er næste gang, det må du selv finde ud af.